Hej. Nu er vi ved at sætte baghøjtaler i en Ford Fiesta fra 2009. Der har vi sat dem i og sat dem til højtalerledningerne til. Men problemet er, at de spiller ikke. Og det tror jeg vi nok vi har fundet ud af nu, hvorfor. Og de to originale højtalerledninger, der kommer ned bagfra, de kommer fra det ledningsnet her og går op og rundt her. Skal jeg prøve at se. De er snoet her. Blå og brun og hvid. Går de ind i det multistik her, hvor skiltet er. De to her, det er højtalerledningerne, de originale, og går ned i stikket. Ned på den her, men der er ikke nogen ledninger i det stik her, det forreste ledningsnet, og op til radioen. Så der er man nødt til at cutte dem her, de to her, og forlænge dem op til radioen. De to. Forlænge de to ledninger, og så køre dem op til radioen. Og det to ledninger her, det er til venstre bagerste højtaler. Hvid, grøn og brun, gul. Dem klipper vi af her. Og lader to ledninger på og går op til selve radioen.